Og det er Gustav her, og jeg er ved at få en scarab gun. Den står faktisk lige derovre. Der. Nu skal I se noget, der bliver noget. Gustav, nu skal du få alle skuddene. Derude. Ja, okay. Den her. Hvordan kommer du ned igen? Ja, det vil jeg også godt spørge. Kan du godt sælge sådan en film til dine venner? Ja. Og det her, det var så Gustav, og det var en Halo glitch. Ja. Den er meget sej.